Nu var han godt. Den der kunne han godt have ladet flyve til ham. Nummer 2. Så. Den hund, hun har der, den er helt ny. Den er 10 måneder gammel og har aldrig været med på jagt før. Okay. Så det er vigtigt, at den kan sidde helt stille og bare observere, hvad alle de andre gør. Ja. Det der med, at hunden kan sidde helt stille og upåvirket af, hvad der sker, så får du sådan noget der. Ja. Aldrig snor, aldrig nogen ting. Nej. Men det er vigtigt. Hej, Anne. Du er lige vente med at rapportere, fordi